hvad skal man sige, det er kul for mænd, ikke? Altså, mænd for kul. Kul og sved, ikke? Altså, prøv at se her. Der er ikke ret mange, der tegner med så tykt det kul. Det er til de store formater. Og til forhoveder, ikke? Så skal man have de der forhoved. Det skal man til at have ligge inde i det her, ikke? Altså, den kommer ned her, og så kommer den op med snuden der. Og så kommer op der. Og det her, og så der, og det der, og så det her. Ned der, og ham der. Ja, så kommer ned her. Ja. Og så kommer det andet. Helt op der, tykke mandekud, og så kommer her den skønne buede næse, vædernæsen, kommer ned der, og så kommer ned der, og så ned der, og så kommer det ned der, og så ligger det ned der, og så er der øjet, det kommer derinde, det ligger der. Inden der, lidt langt nede faktisk, der, det ligger der og stadigvæk skinner lidt brunt og smukt. Så tager det meget mørkt der, ned over der og ned der. Og så er det mørkt derop, og så er det mørkt hernede. Sådan der. Og så har det en brun tone her på indersiden af den der. Så brune. Og den skal faktisk have lidt violet. Lidt rosa helt inde i det. Ja, sådan. Og så kommer vi ned i det her. Så det blodet, det kommer med her. Nede her. Og der sidder et stykke kød der. Skal vi også have med. Der. Og så har det en blå tone. Ned over der. Altså, der ligger jo en fantastisk fin. Altså, der ligger en tone ned over der. Nå, det var for grå. Nu skal vi mere blå. Åh, blå, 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 den tynde blå, den tynde blå, den er her. Den er her, den er her, den er her. Så man kan mærke spændingen. Det er jo det flotte med vædderhorn, altså det er jo ligesom ammonitten. Altså, guden Ammon, det er vædderhornet. Det er også nautilen og og vædderhornene, de er jo beslægtet. Se, så ligger der jo en fin lille rosa kant herinde på. Her. Og så kommer øjet op der. Ja. Og så kommer der lidt blåt der. Du ser hele snuden herude er rosa. Så mangler jeg lige et viskelæder. Viskelæder, men uden viskelæder går det ikke. Så en gammel færing spurgte mig en gang, kan det ikke hente, at du sandskylder indtegningen? Så siger jeg, jo, ofte. Hvad mener du med det, spurgte jeg ham. Ja, du ikke rammer den rigtigt, så du må bruge viskelæder. Jo, jo, det er for det meste. Ja, det var en sjov karakteristik, det var en sjov jagttagelse af ham, at han brugte det der som anskydning, altså som, at man skyder ved siden af, eller ikke rammer ordentligt en tegning, fordi det er det der at slå ned på det rigtige sted, ikke at ramme rigtigt. Se, nu skal vi jo have det der lyserøde herude, som er så flot ved snuden der. Ikke? Se, nej, hvor det er raffineret. Det er ude på lige at se det der. Ikke? Prøv at se her. Det der lyserøde, som kommer derude. Så skal der lige lidt hvidt oven i det. Altså, nu skal jeg lige se, hvor jeg har det hvide, det hvide, det hvide. Det hvide ud af øjnene. Se, det har jeg her. Se, og så kommer det op. Prøv at se derude, der er jo hele den der folk, der kommer op der, sådan der, den er sådan, altså ind til det der, ikke? Og kan du se, så er der sådan nogle sjove stykker ned her, lidt blåt, der kommer ned der. Fnys, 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 ikke? Og så skal vi igen have bassen her. Det er kontrabassen, det er den store, den går ned her. Og så kommer der det sorte der. Så det trækker sig hele vejen hen der. Det er ligesom, når man spiller, eller når man kører bil. Nogle gange skal man træde lidt forsigtigere på speederen, og nogle gange skal man træde hårdt. Og sådan er det også, når man spiller. Men du kan se, der er så begyndt at komme noget af det nu. Og så skal den have lidt hår hernede. Og så skal den faktisk lidt længere ned endnu herhen. Og så går den ind bagved der. Men, og så har vi jo de her pragtfulde tegninger, der ligger i rummet der. Se, lige snart de kommer med, så kan man mærke, at det er rundt.
Det her, det springer lidt. Så skal man have det til at hænge sammen med det andet her. Og så skal man have det blå ind i det sorte. Og der tager man så en anden blå. Det er denne her. Ren ultramarin. Den kommer så ind i det sorte her. Ikke? Se, det er flot, ikke? Ind i der. Så kommer det op der. Se, der begynder det at komme, ikke? Det er blot ned over der. Jeg skulle faktisk tro, at jeg havde prøvet det her før. Det er sjovt, når folk de snakker om ting, så siger de, hvor lang tid tager det. Og, altså, man måler alting op i tid og vægt, og ligesom, det er sådan en sports. Altså, hvor lang tid tager det at lave sådan en tegning? Ja, det er jo svært at sige. Det kan tage 5 minutter nogle gange. Altså, 5 minutter, og så vil du have så meget for det. Det kan de ikke forstå. Men de kan heller ikke forstå, at man har taget så mange år om at lære det, altså, så det kan tage 5 minutter. Det er jo det, der er forskel, ikke? Se, så er der det fine øje derinde, hvor der ligger noget brunt, og så er der reflekserne, de der hvide punkter. Og dem skulle man gerne bevare, fordi det der lyset ligger inde i, det ligger lige derinde i. Så er papiret jo så kraftigt, at man godt kan lave sådan, tage op i det, så man får det allerhvideste der med papiret. Ikke? Og så kommer der lidt brunt, en fin brun farve her, inde i øjeæblet her. Sådan der. Okay. Og det var lidt for tung brun, så skal den have lidt lysebrunt oveni. Og hvor har vi så den? Hvor har vi den lysebrune mand? Den skal have lidt her, det her. Og ikke ind i spejlet der. Sådan der. Ja, så kom der lige den forskel der med det der. Det er stadigvæk frisk øje på den. Man kan sige, at den er nyslagtet, ikke? Altså, den har det der. Og så skal vi over til lidt mindre sort. Nu ved jeg ikke, den her, den kan jeg bedre tegne med. Så får det der med rundt, og det mørke hernede. Og så kommer det der, det også mørkt deroppe, og så kommer det ned over her. Alt lys kommer jo fra oven. Dagslys kommer fra. Derfor er det så godt med udstillingsrum, hvor der er ovenlys, når man udstiller, fordi det er naturligt lys, det kommer ligesom ovenfra. Så man også tænke på, når man tegner, at lyset kommer fra oven, at der ligger et lys ned over det der, og det er mørkest nede på den side dernede. Det er flot med den der farve, blodet har der. Det kunne være, at vi simpelthen skulle bare tage det og prøve at komme ned med lidt blod her. Ja, se, nu er det blandet ind i det sorte. Det går ikke. Så skal man lige... Altså, nu er det det, jeg har jo ikke helt regnet med. Jeg siger, jo, nu skal du bare se her. Så tager vi lige noget frisk vædderblod her. Så skal vi lige have kanten hernede. Nej, det kommer ind i det der, i det andet der. Så skal det ligge helt rent ud på papiret. Ja, der. Sådan. Det giver noget autentisk af det der, ikke?